FireEater det er en virksomhed, som laver brandslukningssystemer, eller rettere sagt, vi fremstiller komponenterne til brandslukningssystemer. Det er systemer, som er typisk anvendt i steder med meget stor værdikoncentration. Vi laver ret unikke løsninger, som både er personsikre, de sikrer de værdier, der kommer ikke nogen følgeskader, vi har ikke det, der kalder collateral damage fra vores produkt, og så er det samtidig meget miljøvenligt. Og det var egentlig det, der startede hele vores udvikling, der var, at vi fandt på noget, der var meget miljøvenligt. FireEater har i mange år haft en globaliseringsstrategi, hvor vi gerne vil ud og både vokse og også blive mere tilstedeværende i sådan den store verden. I den strategi, eksekvering, der har vi også arbejdet for at få en professionaliseret bestyrelse. Den bestyrelse den var så inde og stille nogle krav til os omkring nøgletal, KPI'er, rapportering, noget som vi egentlig ikke var brydet os særlig meget om. Vi er meget teknisk funderet, og sådan noget med alle de her Excel-ark og indikatorer og alt muligt andet, det er vi egentlig ligeglade med. Men vi fik nu kravet, og det satte en proces i gang hos os om at også forbedre os på det område. Vi har været rundt om forskellige løsninger, som ikke gav os det, vi gerne ville have. Vi prøvede at tilfredsstille bestyrelsens ønsker, men havde rent udsagt nogle meget uheldige oplevelser med andre ting, hvor det var meget besværligt for os at få egentlig fremskaffet det data, vi skulle bruge. Samtidig havde vi en oplevelse af, at det gav os slet ikke den værdi i selve virksomheden. Det kunne godt være, at vi kunne tilfredsstille en bestyrelses ønske om informationer. Men der har vi så haft en meget positiv oplevelse med Target, fordi nu kunne vi både opleve, at vi kunne levere det, som bestyrelsen efterspurgte, men er så faktisk også kommet dertil, hvor det internt i virksomheden har sagt, jamen nu kan vi faktisk få nogle målepunkter og nogle synliggørelser og nogle værktøjer, som vi kan bruge til selv at blive bedre til, både i produktion, i salgsmæssig sammenhæng. Så vi er kommet fra, at det var ligesom sådan en pligtting, vi skulle gøre, som vi ikke brændte for, til at der rundt omkring i virksomheden faktisk er dukket sådan en meget positiv indstilling, ret sagt en stor lyst til at bruge det her til at forbedre os, og det passer rigtig godt ind i vores vækstplaner og vores globaliseringsstrategi. De største fordele ved Target, det er, at det er meget intuitivt. Vi kan automatisere de processer omkring at tilvejebringe data til for eksempel de lidt eksterne brugere som bestyrelse. Og så er det, at vi i høj grad selv er i stand til at gøre rigtig mange ting. Så i dagligdagen, når vi skal have løst en opgave, så behøver vi ikke først at sætte et større arbejde i gang om at få en ekstern på og skulle have budget til det og alt muligt andet. Vi kan nærmest gå i gang med det selv. Og det sidste, det er jo selvfølgelig noget, som har rigtig, rigtig stor værdi for os, og var noget af det, som tiltalte mig rigtig meget, da jeg så det første gang og så vores IT-medarbejdere ligesom ud af den blå luft generere egentlig det, som vi havde kæmpet i 3 måneder for med noget andet, og som ikke virkede. At det bare kunne gøres sådan nogenlunde med et snuptag, øvrigt uden ret mange forkundskaber i det specifikke værktøj. Vores implementering af Target var rigtig nem og smertefri. Vi hentede en demoversion, fik den installeret og kørte den her Business Intelligence Accelerator igennem og havde i løbet af 2,5-3 timer de data, som vores bestyrelse havde bedt om, og kunne i løbet af 20 minutter præsentere det for dem og være meget langt foran det konkurrerende produkt, som var blevet brugt rigtig mange timer på. Og vi kan sige, at et forsigtigt skøn hedder, at det konkurrerende produkt har brugt omkring 60 timer på rapporter, hvor vi har brugt maks 5 for at få det her op at spille. Targets BI Accelerator viser alle pengene værd, da vi installerede den første gang. For i løbet af 20 minutter havde vi fået data fra vores Navision ind i Target, uden at bruge så meget som en eneste kvalificeret konsulentteam på at oprette data warehouse. Den kunne i løbet af 5 minutter give os nye informationer fra Navision, som vi ikke har haft i Target før, og vi kan hive nye felter og datastrukturer med op, uden at bruge konsulentteamer på det. Det har sparet rigtig mange penge her på det sidste, fordi vi har selv været ude og skulle hente tilbud ind i Target og sådan nogle ting for at få alle data med.